Goddag alle sammen, og velkommen til. Det er bare en joke. Jeg vil lige starte med at sige undskyld for min hullede tights. Jeg vidste ikke, at hullerne var så store, så jeg ville nok ikke lige have taget dem på, hvis du skulle have bænket over kameraet og skulle stå der. Men det vi skal snakke om i dag, det er skisme, at jeg har fået en coach. Og det er ham, den flotte fyr, lige så der, Morten Nordpol, som I sikkert kender fra hans YouTube-kanal. Det gør jeg nok. Jeg har i hvert fald shoutet ham nogle gange. Nu har han også overhældet mig i subscribers, fordi jeg slet ikke er okay. Men det er sådan, som det er jo. Men vi skal egentlig bare snakke om lidt, hvorfor jeg valgte at få en coach. Der er måske mange, der har troet, at jeg vil have Daniel som coach. Og det skal jeg også. Bare ikke endnu. For derfor har jeg ikke råd lige nu. Og det, jeg skal bruge Daniel. det lyder meget mærkeligt. Når jeg skal have Daniel som coach, så er det op mod konkurrencen. Det er cirka 6 måneder før konkurrencen, jeg skal have Daniel som coach. Men Morten har været atlet under, hvad hedder det, Daniel. Så jeg tænkte, at Morten, så jeg stillede ham også lidt spørgsmål, om han havde fået nogle af sine, man kan sige, coaching idéer, hvordan han laver sin coaching fra Daniel, og sagde han, det har han også. Så jeg tænkte, det var en meget god stepping stone mod at skulle have Daniel som coach. Og starte med Morten, og så se, hvordan det egentlig er at have en coach, for det har jeg aldrig prøvet. Jeg har altid kørt min træning selv, både træning og kost. Men nu prøver vi at have en coach, som fortæller mig, hvad jeg skal gøre i stedet for. Det bliver en lille smule mærkeligt, men det er sgu egentlig meget sjovt. At prøve noget nyt, i stedet for bare at køre det samme, quote-unquote det samme, som man har lavet i meget, meget lang tid. Den største forskel, man kan sige, der har været fra min træning tidligere til nu, det er, at der er kommet meget mere fast progression i den træning, jeg laver. Før, når jeg kom op i centret, så lavede jeg nogle øvelser, jeg godt kunne lide at lave. Jeg kunne godt lide at lave en compound starten, som jeg så havde progression på, meget, meget fast progression. Men de øvelser, der kom efter der, var ikke lige så fast. Det var ofte, hvad jeg havde lyst til, i stedet for det var de samme øvelser til hver træning, og så stille rolig progression i alle øvelserne. Man kan sige, at begge måder er fine. Man skal selvfølgelig i den ene, hvad hedder det, den som jeg lavede før, hvor det var meget mere frit, der skal jeg selvfølgelig være sikker på, at jeg altid steg vægt på en eller anden måde fra træning til træning, når jeg lavede de forskellige øvelser. Men jeg gik meget mere til fedier, end jeg gjorde, og det er også en fin måde at bygge muskel på. Det her, jeg laver nu, er også en rigtig god måde at bygge muskel på. En for dem begge to er, at der skal være en eller anden form for progression, så man er sikker på, at kroppen ikke bliver for vant til det, man laver. Og man udsætter den for en lille smule mere. Ikke pres, hvad ordet jeg leder efter. Det kan jeg ikke huske. Men en eller anden form for pres. Flere kilo, flere reps, flere sæt. Høj intensitet. Alle de forskellige ting. Så kroppen ikke adapterer. Eller så kroppen skal adaptere det hårde arbejde, end man har været før. Det her, det er den fjerde dag på programmet. Programmet er delt op som en push-pull-leg to gange. Så det er en push først. Det er, man kan sige, det er delt op på push-pull-leg. Push-pull-leg, så det er 6 træningsdage og så en pausedag. Hvor de første 3 dage har deres egen form for træning, og så de næste 3 dage har deres. Så det ikke er den samme træning. Så den ser som sagt torsdagen, så den anden push-dag. Vi starter med noget flad bænk, ikke tap and go. 3 sætter 8 af i programmet, men 3 sætter 8 eller 3 sætter 10, det kan jeg ikke huske nu. Men vi prøvede her til at lave et armwrap, hvor jeg fik 12 reps, så skal jeg ikke huske helt forkert, med 90 kilo, hvilket jeg meget overrasket over, specielt da det var 3. sæt, og jeg var egentlig ret godt burned out. På det tidspunkt, jeg fik lige presset det sidste, og det må hjælpe Morten mig også til. Så. Men ja, jeg havde ikke helt sikker på, hvad jeg skulle snakke om under den her video. Nu fik jeg coveret de fleste ting, jeg har fået skrevet ned. Jeg lige tænkte, at jeg ville gå over, men jeg kunne egentlig lige snakke lidt om træning eventuelt. Jeg snakkede selvfølgelig med Morten om, hvilke weak points jeg synes, jeg havde. Og så spurgte mig, om jeg ville sende en masse billeder, både fra, man kan sige, have quote-unquote on-season, dengang jeg var mest shredded, og så nu, for at se, hvad han synes for mine weak points. Og han var enig med de fleste af dem ud over. Jeg troede, mit bryst var egentlig fint med, men han sagde, at det kunne godt bruge nogle lidt mere masse, så det hjalp mig en smule mere på front pose, for eksempel for en double bicep og sådan noget. Og det kunne jeg egentlig godt give ham i, hvad hedder det, være enig med ham i, da jeg kiggede på nogle af mine poseringer, og så sammenlignede med andre med måske lidt med større bryst, man kunne godt se, at der var en forskel. Så det er fedt at få noget, at høre nogle andre meninger om ens fysik og ens træning. Og synes egentlig, det er meget sjovt at prøve at få en coach nu. Så det bliver en masse video med Morten. Han har også lige lagt en video ud. Jeg håber, den her kommer ud i dag, kan man sige.
Og Morten han lagde en video ud i går, så hvis I har lyst til at gå ind og se den, så kan I også gøre det. Og så vil jeg endelig sige, at mange tak fordi I gad os med. Jeg håber, I følger med i fremtiden med Morten som coach i det hele. Og hvad der kommer til at ske mod Newcomers 2020. Så vil jeg sige, mange tak fordi I gad os med. Hej. Big money on me, nigga, I'ma run it up. Cause I remember I was broken, I ain't have enough. Now I'm fly, she like to back it up. No surprise, now she flow with us. Big money on me, nigga, I'ma run it up. Cause I remember I was broken, I ain't have enough.